Hej, og velkommen til Systimes inspirationswebinar om almen sprogforståelse efter den justerede læreplan. Mit navn det er Niels Randbo Bak, og jeg er projektleder for Sprogfagene her hos Systime. Inden jeg præsenterer vores oplægsholder, så vil jeg godt lige komme ind på nogle af de praktiske ting omkring webinaret. Det kommer sådan cirka til at vare 40 minutters oplæg, efterfulgt af en sekvens med spørgsmål, så I må meget gerne stille spørgsmål løbende i chatten, så samler jeg op til sidst og stiller spørgsmålene til oplægsholderen. Jeg skal også nævne, at vi optager webinaret her, og det betyder, at I får det tilsendt med et link efterfølgende, og så kan I jo vise det til kollegaer, der eventuelt ikke kunne være her i dag. Af GDPR-hensyn, så vil jeres navne ikke optræde i chatten i den optagede version, og jeg vil heller ikke nævne jeres navne, når jeg stiller jeres spørgsmål. Ja, med det praktiske overstået, så er det kommet til at præsentere vores oplægsholder i dag, som er Kader Maykal, som til daglig underviser i fransk og arabisk og almen sprogforståelse selvfølgelig. Udover det, så er han ved at tage et sidefag i latin, og han er ambassadør for e-training. Kader Maykal vil fortælle os, give os inspiration, dele sine erfaringer med os omkring, hvordan man kan gå til det at undervise i almen sprogforståelse efter den her justerede læreplan. Så vil jeg give ordet til Kader. Tak for præsentationen, Niels, og velkommen, kære kollega. Mit oplæg i dag handler om to ting. Først vil jeg vise jer nogle mega gode kreative opgaver fra systemudgivelserne. Jeg synes faktisk, de har været rigtig dygtige og hurtige til at tilpasse indholdet af deres bøger til det nye mål i den justerede læreplan. Vi taler om de elevproducerende dimension og de kreative opgaver. Derudover vil fokus også være på, hvordan man gør almen sprogforståelse til et fag, der styrker elevernes nysgerrighed til sprog og giver dem også lyst til at forfølge det sproglige i deres senere studieretninger. Og jeg vil rigtig gerne understrege, at jeg agerer på ingen måde som ekspert her. Jeg er blot en kollega, der gerne vil dele aktiviteter og idéer, der fungerer i AP-undervisning. Yes. Sådan ser dispositionen ud. Først vil jeg starte med de kreative øvelser fra udgivelserne, og så vil jeg vise jer nogle af mine kreative øvelser og idéer på mnemoteknikker. Jeg har gået i skole i Frankrig, og der bruger man rigtig meget mnemoteknikker, så dem prøver jeg lige at bruge her også. Og så kommer vi ind på gamificering. Jeg synes faktisk, at man skal bruge gamificering i undervisningen for at gøre AP lidt lydisk, hvis man kan sige det på den måde. Og sidst, men ikke mindst, vil jeg rigtig gerne bruge det her ikke-europæiske sprog i AP-undervisning. Vi får jo flere og flere anden etniske elever med en anden baggrund, og som kan også andre sprog end de europæiske sprog, vi har i vores udgivelser. Så dem vil jeg også vise jer, og jeg vil også vise jer, hvordan man kan bruge det som eksempler til undervisning. Hvis vi starter med det første her. Sprogenes verden, synes jeg, har lavet nogle fantastiske opgaver i kort tid, vel at mærke. Hvis man kan se det her på skærmen, de har to opgaver. I den første opgave, klassen opdeles i par, og hvert par vælger et emne nedenfor og skriver et digt. Jeg elsker opgaven, fordi her får eleverne sådan lov til at skrive digt, og det skal ikke rime, det skal ikke rime, eller det skal ikke ligne endelig alle de her rigtige digte, men de skal kunne skrive genren. Jeg synes faktisk, det er rigtig dejligt. En anden opgave er det her med at lave et spisekort med adjektiver. Jeg har brugt opgaven her i min sprogundervisning, i 3.G, i fransk undervisning, fordi jeg synes, det er en fantastisk opgave og meget nemt at gå til. De her to opgaver. Udover det, så har også Sprogenes Verden lavet det her kreeropgave nummer 4 og nummer 3, hvor eleverne bliver delt i to grupper. En gruppe får et rødt kort med ordet subjekt, den anden halvdel et blåt kort med ordet verbal, og hver elev trækker så et bogstavkort fra alfabetbunken. Og de går rundt mellem hinanden, og når en rød elev møder en blå elev, så skal de i fællesskab danne en sætning, hvor subjekt og verbal begynder med deres givne bogstaver. For eksempel, hvis en rød elev trækker M, og den blå trækker D, så skal de danne sætningen
som ligesom musen drømmer. Og det kan man bruge også til fransk eller til spansk eller til tysk undervisning. En til kreaopgave her, det er også et spil, som er næsten det samme som den anden opgave, men de får eleverne, de gør endelig, at eleverne i undervisningen leger og synes faktisk, at undervisningen er spændende. Og så er der sprog på spil. Her synes jeg faktisk også, at forfatterne har lavet sådan en fantastisk kobling til sprogfagene, især delprøv 1-opgaverne. Der skal eleverne jo skrive genren brevskrivning. Og her har eleverne fået en opgave, hvor de skal skrive en velkomstbrev på ca. 250 ord på dansk eller engelsk. Og så skal de så bagefter finde en makker og læse deres velkomstbrev for hinanden. Og så de skal diskutere, hvem der har skrevet de bedste brev. Jeg plejer faktisk at hænge dem ind i sådan en opslagstavle i klassen. En til fantastisk opgave, synes jeg også, det er det her med at beskrive billedet. Vi har jo i det almindelige sprog, altså fransk og spansk og tysk, der har vi billedbeskrivelsessekvensen. Og her øver eleverne også billedbeskrivelseopgaverne, opgavetyperne. Jeg synes også, det er en fantastisk opgave. Hvis vi går videre til Jeg er sproget. Jeg er sproget har også en opgave her. Skriv et firma-motto på latin. Fantastisk. Og her skal eleverne skrive latin firma-motto, der bruger imperativ. Og de skal selvfølgelig overveje, hvilket fiktivt produkt og firma de skal repræsentere. Sænkproducent, advokatkontor, datingside, fagforeninger osv. En anden opgave, hvor eleverne de skal skrive en eventyr med emojis, det er meget aktuelt, og eleverne elsker også sådan type opgaver. Og hjemmeopgaver og modus. Her finder eleverne eksempler derhjemme på teksten med forskellige sætningstyper og udsagn, det vil sige indikativ uden modalverber og så videre og så videre. Men det jeg gør, i forhold til den her opgave, så siger jeg til eleverne, at de skal faktisk filme, eller de skal tage et billede, hvis de er i byen og møder sådan en sætning, de gerne vil analysere senere hen. Og så har vi også, jeg er sproget, latinsk tatueringer. Jeg synes, det er en fantastisk opgave, fordi der er jo mange, der i dag laver tatueringer, og med carpe diem, som vi siger her, der kunne det være en god idé også at gennemgå usagnene og citationerne på de latinske citationer sammen med eleverne. Og her opgaven lyder sådan, skriv et forslag til en latinsk tatuering til en af dine venner, som går meget op i sin fritidsinteresser. Udsagnet skal fortælle noget essentielt om vennens tilgang til sine interesser. Så her synes jeg også, det er en meget aktuel opgave, fordi der er jo mange af vores elever, der har tatuering eller tænker på at få en tatuering. Og den sidste, det er ind i sproget. Her igen øver man delprøve 2 opgaver, som blogindlæg for eksempel, hvor eleverne skal skrive en blogindlæg. De øver endelig træner genren allerede i AP-perioden. Det synes jeg er en god idé. Billedsprog. Og så har vi også sproget på sociale medier, hvor eleverne skal finde opslag på sociale medier, som for eksempel Facebook, Twitter, Instagram, og så skal de undersøge sproget i kommentarsporene, og så give analyse og analysere i hvert fald de her sætninger. Det var i hvert fald de opgaver, jeg synes, jeg kunne finde på de forskellige udgivelser inden Systime. Og nu vil jeg vise jer mine kreative øvelser. Fra dag 1 siger jeg til eleverne, skal eleverne endelig tale latin. Fra dag 1, når de starter på AP Latin. Jeg har den her hjemmeside. Tusind tak for Merete Sørgaard fra Viby, der har vist mig hjemmesiden. Jeg synes faktisk, det er en rigtig, rigtig dejlig hjemmeside. Så eleverne starter med at sige salve, quiz as, og så videre. De skal præsentere sig selv, og de skal sige noget, hvor de bor, hvad de kan lide, hvad de ikke kan lide. Meget nemt. 2 og 2. Den ene siger goddag, den anden svarer, og så videre. Og det synes de endelig meget om. Jeg går tilbage her. Okay. Jeg kom ikke på siden. Nu kan jeg lige gå tilbage og vise jer, hvordan det ser ud. Slutter her. Det er her. Det er den her hjemmeside.
Så det hedder latin for turister. Den starter jeg altid med. Nu går jeg tilbage til min PowerPoint. En til opgave, jeg har lavet med mine elever, er det her med brevudveksling. Hvis man har flere klasser, så kan man få eleverne til at dele og skrive brev til hinanden. Og jeg kan vise jer, hvad jeg har lavet her, og det ser sådan ud. Jeg skal endelig bare gå ud. Det ser sådan ud. Starter med at sige hej, salue, saluete. Hej min ven, min veninde. Jeg har givet det her og lavet det her til mine elever. Jeg kan også sende det til jer bagefter. Det bliver også sendt til jer. Hej min ven, og jeg giver eleverne et latinsk navn. Drengene hedder noget med us, hvis der er en, der hedder Jonas, så Jonasus, hvis der er en, der hedder Abdallah, Abdallahus, og så videre. Og pigernes navn slutter med A. Og så siger de her, men på latin kan du kalde mig Jonasus. Jeg bor, jeg er, hvor gammel man er, jeg kan godt lide. Så skriver de faktisk brev til hinanden på tværs af klasserne ved hjælp af den her dokument her. Og så anbefaler jeg også jeg om at lave en e-tuning-projekt med enten europæiske elever i Sydeuropa, der har latin, eller danske elever, så på tværs af gymnasierne, så kan man oprette et projekt, og så kan man samarbejde gennem e-tuning sammen med eleverne, så kan eleverne sende breve til hinanden på den måde. Og her har jeg også en til eksempel, noget jeg har lavet sammen med mine elever, og eleverne synes faktisk, det er en rigtig, rigtig god opgave. Jeg har den her. Enquête à Rome. Den meget rig Patricia, overklassebror Caius Valerius Calvus, er netop blevet myrdet i sit store domus. Vagten er blevet tilkaldt for at undersøge sagen, og der er syg mistænkt. Og det skal I lige også prøve at gætte, om I kan finde ud af, hvem det er. Og her, kort tekst, mi nomen as Julia Matrona sum, mi nomen as Titus Filius sum, mi nomen as Valeria Filia sum, og så videre. Og her, mi nomen as Tiberius Valerius Severus Pater sum. Der er en lille præsentation af personerne her, og så skal eleverne så finde navn og familieforhold og de latinske ord. Og motiverne kommer så på latin. På dansk først, og så bagefter på latin her. Julia spillede den hengivne, kærlige hustru foran alle, men i virkeligheden havde hun sin mand, som havde en tendens til at blive vanvittig, når der dukkede en ung kvinde op, for eksempel. Akaika her, Caius Valerius havde pisket denne slavepige uden før, fordi hun havde kigget frakt på hans søn med øjnene. Her har vi så motiverne på dansk først, så læser eleverne motiverne, og så bagefter så viser jeg dem det her potentielle våben, kultri, stilus, katena og så videre, og så får de her teksterne på latin, som eleverne skal ligesom prøve at forstå, hvad teksten går ut på. Cum amica mea in triclinio musicam audiebam, caecam cultrum tenentem vidi. Så det skal ligesom kunne læse, hvad Julia alibi er, og Gallius alibi, og Kaika, og så videre. Og så har de fået hjælp til ordforrådet her, og så til sidst skal de så kunne prøve at gætte, hvem morderen er, og våbnet,
og mordet fandt sted i, altså stedet. Sådan en opgave, hvor eleverne skal agere detektiver. Yes. Og så har jeg også nogle idéer. Jeg har arbejdet med den her aktivitet her, som hedder charade. På fransk laver man charade. Og charade, det er tre trin eller fire trins opgave, hvor eleverne skal prøve at gætte et ord. Mit første er dannet af sæben i badet. Mon premier est formé par le savon dans le bain. Så eleverne skal, hvad er det, der bliver dannet af sæbet i badet? Mon deuxième est de la sauce sur un vêtement. Mit andet er sauce på et stykke tøj. Mon tout donne fière allure au monsieur. Mit alt får herrerne til at se godt ud. Og så, når de har gættet alle tre, så skal de finde et ord, der passer til det her. Og eleverne skal, der er benspænd, eleverne skal bruge kun morfologiske betegnelser. Minimum et morfologisk, altså en morfologisk betegnelse i løbet af opgaven. Og hvis jeg har gættet, så er det faktisk moustache, fordi mon premier est formé par le savon dans le bain, de mousse, og plettet, altså et stykke tøj, hvis der kommer sovs på det, så er det tache, og mon tout donne fière allure au monsieur, moustache. De skulle lave det samme til AP-undervisning, og vi skulle bruge morfologiske betegnelser, minimum to, eller en eller to, undskyld. Her, mit første er en præposition. Jeg vil rigtig gerne have, om I kan I gætte det endelig. Så I må gerne skrive den i chatten. Mit første er en præposition. Mit andet, og nu har jeg vist det. Mit andet er et adverbium, modsat af her. Mit alt er oplevelser, man stadigvæk husker. Så hvis man tager det første her, kan I se, de har brugt et morfologisk betegnelse, possessiv pronomen, adverbium, to gange, dejligt, så er det godtaget, men hvis man prøver at analysere det her, mit første er et possessiv pronomen, det kan jo være min, mit, og så videre, okay, adverbium modsat er her, det kan være der, og de to, det er så. Hvorfor? Det som minder. Og eleverne har faktisk lavet den her. Det er en af mine elever, der har lavet den her. Nummer to var den her med iglo. Mit første er en præposition. Så prøver jeg lige at spørge eleverne, hvad er en præposition? Kan I give mig nogle præpositioner? Så i, på, over, under og så videre. Og så mit andet er synonym for at stige. Og mit alt er et beboelsesform. Og det er faktisk også en af mine elever, der har lavet det. På den måde så øver de faktisk de morfologiske betegnelser sammen med gætteleje. Fordi i Frankrig, der er man, altså man gør alt for, at eleverne skal huske de her begreber, fordi det kan godt være, at det bliver svært for eleverne at huske begreberne, de grammatiske begreber. Og i Frankrig, der bruger man mnemoteknikker, altså sætninger, man kan husk, altså som er nemmere at huske bagefter. Præposition, pronom, interjektion, verb, adjektiv, kan I se, det er virkelig svært at huske alt det her, men så har vi fået at vide i Frankrig, vi kan bare sige, PP, I va danser. Så laver man en sætning ud af det, PP, I va danser, og så ved jeg, at PP, I va danser, så P, det er præposition, pronom, så lærer det udenad. Så har jeg en sætning, hvis jeg nu glemmer at. Vi bruger det jo også her i Danmark. Vi har jo det her ost, mus, tis og nt, hvis man nu skal bøje verberne. Men man kunne også tilføje flere. I forhold til morfologi, jeg har prøvet sådan at lave det samme som på fransk, det her med pp i va danser. Jeg har lavet noget, der hedder svap, pap, kanip. Det er en måde for eleverne at huske alle de her betegnelser, og den er lang, kan I se. Og så stoppede jeg her. Jeg prøvede sådan at lave en sætning. Søren var altid på arbejde, og så stoppede jeg, fordi jeg kunne ikke finde en anden, altså, hvad hedder det, resten af bogstaverne til at passe herind. Så hvis I har nogle idéer, så send dem min vej. Men ellers kan eleverne endelig huske svap, bap, kanip, og så tænker de, S, det er substantiv, V, det er verbum, et eller andet, fordi nogle gange er det svært for eleverne at ramse alle de her ting. Så længe de kan
en lille ting, de kan huske, så bliver det også nemmere for dem. Og så får de det her, som man kan se, substantiv, verben, så videre, og så skal vi give et eksempel. Så det er vigtigt for dem at lære alle de her begreber. Og så huske det med svartbærkanin, for eksempel. Og latin syntaks, der har jeg også, siger til eleverne, at de skal lære det her nægta, nominativ, akkusativ, genitiv, dativ og ablativ. Og så for at huske det, så har vi lavet sådan en sang. Sang er forsvundet. Sangen går ud på sådan der, at eleverne skal sige tera, teram, tere, tere, tera, tere, teras, terarum, teris, teris. Så jeg har glemt at vedhæfte sangen her, men de går med A-stammerne, så har der en A, og så skal man så sige tera med A i nominativ form, og så teram, og så tera, teram, tere, tere, tera, tere, teras, terarum, teris, teris. Og de synger det hele tiden. Og på den måde, så har de faktisk, så kan de koble nægta-formen, nominativ, akkusativ, genitiv og dativ, med både singularis og pluralis. Og så husker de, hvad hedder det, endelserne. Og det samme gælder med us og um. Så en sang. Mnemoteknikker er vigtige, fordi så har man egentlig noget, man kan falde tilbage på. Og så lærer de jo selvfølgelig, hvordan både her det nominative og subjekt og subjektprædikat og direkte objekt og ejerfald. Og de skal både kunne se latin, de latinske betegnelser, men også symbolerne og sangen. Det hele gør så, at de faktisk husker det bedre senere hen. Og tak til Christian Gorm, der har lært mig sangen. Jeg synes faktisk, det var virkelig, virkelig godt. Og hvis vi går nu videre til gamificering. Gamifikation er endelig en anvendelse af spillemekanikker, spillelementer og spilopbygning, som vi kan se her. En læringsmæssig kontekst med formål at øge motivation, engagement og læring. Jeg tror faktisk, man kan udnytte de fordele, som kombinationen af spil og læring giver i højere grad, end det er tilfældet i dag, fordi vi gør det ikke så meget i sprogfagene. Jeg synes faktisk, man skal bruge gamificering. Og jeg vil vise jer to programmer, jeg bruger i min sprogundervisning, og som har givet rigtig, rigtig meget, i hvert fald motivation til mine elever. Den første, det er Book Creator. Så lærer jeg at undervise i fransk, arabisk og latin. Jeg vil i denne video præsentere et program, som jeg bruger i min sprogundervisning, og som jeg synes styrker elevernes interesse og motivation for fremmedsprog. Programmet, jeg gerne vil præsentere, hedder Book Creator. Book Creator er et multimodalt program, der har rigtig mange funktioner i sig. Men jeg bruger det især til skriftlighed, og jeg vil vise jer, hvordan her. Gå ind på www.bookcreator.com, og så skal du huske at oprette dig selv som lærer eller educator herinde. Det giver nemlig flere fordele, og sådan ser det ud. Man kommer nemlig direkte i mine biblioteker. I den gratis version har man kun adgang til ét bibliotek i gangen. Man kan oprette flere, men kun ét bibliotek i gangen. Her har jeg alle mine elevers opgaver og de emner, vi har afsluttet i klassen. Vi har arbejdet med Paris, La France, coronavirus, l'amitié, la francophonie. Og her har I alle mine første gears præsentationer. Jeg viser jer lige et eksempel på en opgave, som er multimodal. Klikker her, som I kan se, der er billede, tekst, lyd, video. Nu går jeg tilbage og viser jer, hvordan man opretter en bog. Herinde. Enten vælger man at starte forfra, helt fra scratch, eller vælger man en skabelon, som eksisterer på forhånd. Vi er jo i Skandinavien, og vi er jo kendt for vores meget minimalistiske stil, så jeg vælger den her. Når man genbruger en skabelon, så kan man ikke bare bruge det med det samme. Man skal nemlig klikke to gange, lås op, og så skriver jeg for eksempel, ma vie, mit liv, godt,
og så siger jeg færdig. Sådan ser det ud. Det samme her, dobbeltklik, lås op, og så kan jeg bruge det som igen, dobbeltklik, lås op, og så kan jeg skrive. Jeg kan tilføje billede, jeg kan tegne, jeg kan skrive noget, jeg kan optage lyd, jeg kan bruge alle figurerne her, hvis jeg vil. Og det, der er fedt ved det, er, at vi har en indbygget søgemaskine herinde. Så jeg skriver live, skriver det på engelsk, fordi så får jeg flere hits. Så vælger jeg det her. Boom. Og så får jeg det bare til at passe ind her og flytte deres. Sådan ser det ud. Jeg kan tilføje tegneseriebobler, papirformer, kanter, mønstre, strukturer. Man kan tilføje rigtig, rigtig mange ting. Hvordan inviterer man så eleverne? Så jeg går tilbage her. Man kan sige, her har jeg en invitationskode. Jeg giver invitationskoden til eleverne for at få adgang til biblioteket, og derind oprette deres bøger. Sådan. Det er i hvert fald sådan, jeg bruger Book Creator. Jeg bruger det til at få eleverne til at skrive herinde, og så følger jeg også deres fremskridt. Jeg håber, I har fået inspiration til at bruge Book Creator i jeres sprogundervisning. Hej. For at vise jer konkret, hvordan jeg bruger det, så går jeg lige ud. PowerPointet her. Jeg har det her latin tekstproduktion. Her har vi mine elever og deres skriftlighed. Altså det er herinde. Det er herinde, de skriver alt. De skulle lige præsentere sig selv. Så man siger, Hilda præsenterer sig selv her. Hvad hun hedder, og så videre. Det samme her. Så har I får sådan en lille bibliotek, hvor elevernes værker bliver delt sammen med jer. Og de skal lave sådan en præsentation på den måde. Så alt skriftligt arbejde laver jeg ind på Book Creator, hvor eleverne kan oprette bøger derinde. Man kan se, sådan ser det ud for alle eleverne. Og ideen er, at fra næste år, så vil jeg faktisk bruge biblioteket her til at få alt skriftligt arbejde herinde. Yes. En anden ting, som jeg også godt kan lide, et program, som hedder WordWall, det er mere, hvis jeg gerne vil få eleven til at repetere noget, de har lært i klassen. Og det er i forhold til mundtlighed. Hej, mit navn er Kader Michael. Jeg er gymnasielærer og underviser i fransk, arabisk og latin. Jeg vil i denne video præsentere et program, som jeg bruger i min sprogundervisning, og som jeg synes styrker elevernes interesse og motivation for fremmedsprog. I denne video vil jeg præsentere et program, der hedder WordWall. Jeg bruger programmet til at øve mundtlighed, især i forbindelse med et afsluttet emne. Gå ind på www.wordwall.net, og så kan du oprette dig selv herinde. Det er nemt og gratis, og sådan ser det ud. Her kan man se mine aktiviteter, og kan desværre ikke lave flere end 6 aktiviteter. Man har kun lov i den gratis version at lave 6 aktiviteter. Og man kan ikke slette aktiviteterne for at få mere plads. Men jeg har endelig fået lov til at opgradere, og jeg glæder mig mega meget. Jeg synes faktisk, at lykkehjulet egner sig rigtig meget til at træne mundtlig kommunikation og mundtlige øvelser sammen med eleverne. Fordi eleverne to og to interaktivt svarer på nogle spørgsmål. Man kan se, présente-toi, meget kort, présente ta famille, qu'est-ce que tu portes aujourd'hui? Men også nogle spørgsmål, hvor fokus er på de emner, vi har afsluttet. For eksempel, qu'est-ce qu'il faut faire pour protéger? Den måde, jeg bruger det på, det er endelig at vise jer lige herinde. AP Latin, repetition, klikker her, og så siger jeg spin it, giver linket selvfølgelig til eleverne, og så elev 1 spinner, og elev 2 så skal læse svar på spørgsmålet.
Hvad kan bøjes i genitiv? Giv et eksempel. Og så eliminate. Og så fortsætter man. Og det er faktisk en rigtig god måde at få øvet det her og repeteret. Man kan sige, man kan altid tilføje ekstra. Og det, der er fedt ved det, det er, at man kan tilføje billeder også, hvis man vil. Så er det en god måde, egentlig en meget interaktiv måde at få repeteret nogle latin, eller AP-latin grammatiske betegnelser. Yes. Så det er i hvert fald det her metode, jeg bruger med mine elever, og jeg vil rigtig gerne have, at I går ind på linket her. Og så skal jeg lige stille nogle spørgsmål i forhold til de andre sprogstammer end indoeuropæisk, og så se, hvor meget vi endelig ved noget om dem. Så man kan se, det er lidt sjovt at følge med. Og vi går videre. Det næste spørgsmål, det er endelig cirka 6.800, og det giver ikke sådan rigtig svar på den måde. Hvor mange sprog tror I, der findes i Danmark? Det er mellem 70 og 100, så godt klaret. Og nu bliver det spændende. Hvilken sprogfamilie tilhører tyrkisk? Vi er jo rigtig gode til indoeuropæiske sprog og sprogstammer. Og det her, man kan nogle gange få nogle elever, der stammer fra Tyrkiet, der gerne vil høre, hvor tyrkisk stammer fra. Hvilken sprogfamilie tilhører tyrkisk? Og der kunne det også godt være en rigtig god idé, hvis på forhånd vi ved, hvor det kommer fra i hvert fald. Ja. Og der, den her opgave, her kommer det som en cloud med alle de, hvad hedder det, de sprog. Nu kan jeg se, at der er kun én, der har gættet, eller gætter, er i gang med gæt. Du må bare skrive. Jeg forventer ikke, at vi alle sammen kan det hele. Bare skrive nogle ting, så kan I se, hvordan endelig. Ja, ved lige præcis, jeg ved det ikke netop. Så man må gerne skrive nogle ting, så det er endelig for at vise jer, hvordan det ser ud. Det her cloud.
Og I får jo selvfølgelig svarene alle sammen bagefter. Og så, hvad med arabisk? Ja. Det er godt. Ja, arabisk, slavisk og tyrko-tatarisk. Så det er også en god måde at, ligesom, at aktivere eleverne på den måde, hvis man stiller spørgsmål. Sådan der. På det her poll everywhere hedder det. Hvad med ukrainsk? Vi får jo også flere elever fra Ukraine her snart. Der tænker jeg også, at vi skal måske også lære eller vide noget om det, og hvor det stammer fra. Putinsk. Det er godt. Og farsi. Og så videre, og så videre. Men ideen er endelig, at det er, fordi vi ved ikke så meget om det her sprog, men vi får jo til gengæld flere og flere elever, der har det her sprog. Der kunne det være en god idé. Vi tager lige det sidste her. Somali. Hvad tænker I? Hvor stammer det fra? Okay. Gå lige tilbage. Ja, slavisk også. Til powerpointet her. Yep. Så vi tager tyrkisk. Der er 50 millioner og 35.000. Bare det der at give eleverne fact, det kunne være en god idé for dem i hvert fald. Det vil du sætte pris på. Mere syntetisk end dansk og SOV. Sprog, så det er jo endelig også kasus sprog endelig. Alfabetet fra højre mod venstre i arabisk. Og fun facts med arabisk, der kan I fortælle eleverne, at arabisk har ikke bogstaven P. Det er derfor rigtig mange araber siger pizza og ikke pizza. Så, eller Paris og ikke Paris. Så der får I i hvert fald credit for at ligesom, nævne det her, hvis I vil. Ukrainsk, kyrillisk. 7 kasus. Her kan man også bruge det i forhold til sammenligning med latin, hvis man vil. Farsi, alfabet, persisk, personer udtrykt i verbet, SOV, også. Urdu, modificeret udgave af arabisk skrift, det er det samme som i arabisk, og det er også et SOV-sprog. Ordene har mange endelser her i tamilsk, og der har indholdsmæssige grammatiske funktioner, og det er et SOV også. Vietnamesisk, ingen bøjninger for eksempel i tid, det er også meget, meget sjovt at fortælle eleverne. Indholdet fremgår i sammenhæng for eksempel, og det er SVO, ligesom dansk. Somali, bøjning laves med endelser, SOV, og til dem af jer, der har kinesisk. Man ved også, at i kinesisk, der stiller man spørgsmål, så skal man have ma til sidst sætning, og så ma, så ved man det spørgsmål. Det har man også faktisk somalisk. Kan du lige sige, hvad et SOV-sprog er? Et SOV-sprog, det er et sprog, der har subjekt, verballed og objekt. Rækkefølge. Der er også eksempel subjekt, objekt og verbal. Ligesom på latin, sætter verbet til sidst. Så det er i hvert fald det, jeg havde i dag, og jeg håber, I har ikke taget noget af mine aktiviteter og opgaver med jer. Og hvis I har nogle spørgsmål, så må I gerne stille dem. Jeg står klar og vil svare på dem. Og jeg kunne måske starte med, mens, hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, så stil dem endelig i chatten. Men først og fremmest, så synger I meget i din AP-undervisning? Yes, ja. Det gør vi. Det gør vi.
også i fransk. Jeg synes faktisk, det er jo sådan en god måde at få eleverne også til at udtale de forskellige ting, men også at huske dem. Ja. Det er en god måde at både give dem en sætning, noget de kan huske, for eksempel på fransk, når man skal huske prepositionerne, så lærer vi også noget med at sur, sous, devant, derrière. Og det skal være enten taktil eller noget, en sang eller en sætning, noget man kan huske. Ellers er det faktisk nogle gange svært, fordi det er mange ting, man skal huske samtidig. Ja. Du snakker meget om motivation i dit oplæg og sådan noget. Ifølge dig, hvis du sådan skulle give, hvad er nøgleordet til, hvordan motiverer man eleverne til at synes, at AP-undervisning er relevant, vedkommende og interessant måske også? Hvis dem endelig, som sagt, det der med gamificering for eksempel, tager deres verden, fordi der er mange af de her elever, der spiller spil, og laver sådan en eller anden, ligesom den her, ligesom programmet, World War for eksempel, så har de sådan en simuleret gamificering i sig. Mm. Og jeg prøver i hvert fald at tilpasse det så på den måde, at jeg rammer alle. Der er nogen, der er taktile, så laver jeg noget med hånden. Der er nogen, der gerne vil synge. Der er nogen, der gerne vil spille. Så hvis vi rammer lidt bredt og laver nogle forskellige opgaver, så synes jeg faktisk, man kan også ramme elevernes motivation på den måde. Mm. Fordi det er tit, når en elev sidder alene, isoleret og tænker, at det her det er kedeligt. Det rammer, og på en eller anden måde, så spreder det sig ind i klassen. Mm. Det er fedt at få alle beskæftiget på den måde, synes jeg. Ja. Så er der en, der spørger her, hvad laver du i allerførste AP-modul? Hvordan starter du ud? Allerførste AP-modul, så kommer jeg endelig og giver dem det her navne, for eksempel, hvor altså, alle drengene skal have noget med us, og alle pigerne skal have noget med, med A. Og så skal vi bare starte med at sige minimum est, og så minimum, og så deres navn, Julia Est. Mm. Bare det, og salue, altså starte med at få dem, ligesom hvis vi skulle undervise i fransk, eller spansk, eller sådan noget. Mm. Starte med at sige bonjour, og starte med at sige je m'appelle, og så videre. Mm. Og jeg tænker, det er det, altså, og så synes de faktisk, det er sådan et sprog, ligesom alle de andre sprog, og det er ikke grammatikken, der skal ligesom fylde fra dag et, i hvert fald. Det er sådan latin. Hvad så med sådan AP almen, hvis når du går til det? Ja, AP almen. Jeg har faktisk Thomas Skov på YouTube. Thomas Skov, det er sådan en komiker. Han har lavet en video, hvor der står, han har sådan, det hedder grammatik for dummies. Mm. Det starter jeg med, fordi han fortæller endelig, hvordan de forskellige morfologiske betegnelser, og hvordan han husker dem, og så videre, og så videre. Så lidt sjov fra starten af, at få eleverne til at komme ind på en video, som de synes er sjov. Og så starter vi bagefter med at læse lidt mere de seriøse side af AP. Ja. Så er der en, der spørger, har du en navneliste med, hvor de vælger, eller skal de selv kreere de her navne? Begge dele. Ja. Jeg har en liste, og tit er det også, at det latinske navne er tre navne. Så jeg giver dem også de her tre forskellige navne. Mm. Så jeg har en liste, men nogle gange laver de også... De kommer med nogle sjove ting også selv. Ja. Der er en, der hedder Kanye Westus, for eksempel. Du snakker her til sidst det her med at inddrage andre sprog i dem, der sådan oftest er i undervisningsmaterialerne. Hvorfor synes du, det er så vigtigt, at de skal kende til somali og farsi og de her ting? Hvad betyder det? Jeg synes faktisk, det er en lille service, synes jeg, fra os lærere. Hvis vi har 2-3 elever, der har en anden baggrund, så synes jeg også, man skal ligesom på en måde aktivere deres sprog. De tager lidt tid måske om at gå hen og lave en lille research, men det er også klik væk. Man kan sagtens finde 2 fun facts om somali, og så kommer du ind, og så har du noget til eleven, og så siger somali, er det rigtigt, at man ikke har AP? Så har du allerede et forhold til eleven. Jeg synes, det er også en god idé, fordi vi har jo rigtig mange eksempler på fransk, og så har vi 2 eksempler måske på arabisk. Og så er det tjek, så har vi undervist endnu. Men man kan faktisk tilføje flere eksempler, synes jeg også, i det her. Mm. Fordi vi får flere og flere anden etniske elever. Ja. Hvad med de lærere derude, AP-lærere, som er lidt skræmte ved at kaste sig over og fortælle om et sprog, de måske ikke er så velbevandret ja. I? Ja. Hvordan skal de forholde sig? Men der skal de heller ikke, altså jeg er heller ikke ekspert her, men jeg prøver endelig at dele noget af de ting, der har fungeret for mig. Og der tænker jeg også, man skal jo ikke gå all in, man kan bare tage det her oversigten her, og så vise dem, endelig, det er et SOV-sprog, ligesom for eksempel latin, hvor man har verbet til sidst,
Nå, det har du også på arabisk. Prøv lige at lave en sætning. Mm. Nå ja, ah, kan du se? Hvad, eller prøv lige så tage, for eksempel hvis man siger om, det betyder mor, og så hvis mor er placeret bagerst, så kan man faktisk høre, at der sker en ændring. Så der kommer umi med i på til sidst. Så kan man fortælle, at der er sket noget her, der er ændring. Jamen, det er også det samme med kasus. Mm. For eksempel, at Julia kan blive Juliem i akkusativ form, for eksempel. Ja. Så på den måde, så kan man drage i hvert fald fordel af at snakke med de her elever. Fortæl dem, hvordan kan du lave en sætning? Kan du skrive på tavlen et eller andet på somalisk, eller et eller andet på arabisk? Så involverer man også de elever. Ja, der er også noget motivation i det. Det er motivation, ja. Portfolietanken snakker du om med book creator. Kan du prøve at sætte lidt flere ord på, hvad betyder det for dig, det her med at arbejde med portfolietanken i AB-undervisningen? Altså sidste år har jeg ikke gjort meget ud af det, men fra næste år, så tænker jeg faktisk, at de skal alt deres skriftlige arbejde i AP-latin skal foregå ind i book creator. For så på den måde er det jo også nemt, at de kan faktisk se tilbage på det, de har skrevet. Og det er jo faktisk en god måde at holde alt et sted. Mm. Og det her med book creator, der kan de selv tilføje farver, tilføje lyd. Så kan man sige, at i dag skal I optage lyd, lave en video, skrive en tekst, så den er meget multimodal. Mm. Og det er derfor, jeg godt kan lide book creator. Så har man det et sted. Så har man et bibliotek, og så kan man sige, elevernes kreativitet også udfolde sig på den måde. Ja. Så tror jeg ikke, der er flere spørgsmål i chatten, og jeg har også fået stillet lidt min spørgelyst. Så tror jeg egentlig bare, at jeg vil sige tusind tak, Kader, for et spændende og inspirerende oplæg her. Og tak for spørgsmålene på chatten, og tak fordi I lyttede med. Der vil gå lidt tid, så vil I modtage Kaders PowerPoint her med de forskellige links og forslag til øvelser. Og så kan I jo dele det med relevante faggrupper eller folk, der ikke lige har kunne være her i dag. Det vil ligge frit tilgængeligt og åbent på YouTube. Igen, Kader, tusind tak, fordi du vil komme og være med. Og tak til jer for at lytte med derude. Ha' en rigtig god dag.